På maven. Altså, så lækker hun heller ikke, Bettina der. I forhold til hvad der er hernede. Du er godt klar, du optager det hele, ikke? I know. Jeg optog lige, at TT synes hun ikke er lækker. Jeps. Og grunden til at han siger, at hun ikke er lækker, det er fordi det er lille optaget. Så han skal lige... Og fordi at jeg har sin net derhjemme. Mm. Der synes jeg, I tager fejl. Og du vil i hvert fald hakke det der spor, at vi har været. Nej, det kommer jeg ikke igen. Not today, my friend. Du kunne bare skifte gear op, så er det nemmere. Mm. Jamen, jeg fik Det var også det indtryk, jeg fik, da du trak ned på grusvejen. Nemt. Nå, det er jo bare følelse, at bare være kammerat, være marker, og så føles vi da ad. Jeg ikke gå der alene. Så er det bare gået, når jeg tænker. Jeg slog bare raketter, afterburner. Ej, jeg fik lige en dårlig start. Det var lige et pelletøj, så bare... Det var lige før baghjulet lette, da du skulle ud over den dans. Altså, jeg kunne lidt godt tænke mig, at den anden enduro start der, hvor det lige går ned fra starttårnet. Det synes jeg er lidt fedt. Fordi den er heller ikke fedtet. Men det næste, der kommer, det er nej tak. Så kan det ikke betales. Altså det der, vi var hen og kigge på, hvor det starter med at gå lodret. Ja, men det kører lige rundt i et sving, og så kommer det hen til sådan en skævt drop-ish-agtigt crap. Nej tak. Dø. Noget. Jeg er jo ikke 18 længere. Du vil være halvvejs i livet, så du har oplevet det, du skulle opleve. Så der, resten, det er bare glasur. Det er Der fedt. står overlever, det er fedt. Hvis du ikke gør, så har du oplevet en hel masse. Det er fedt at sige sådan noget til en dødsang. Det er fedt. Ja. Tak. Så ingen sagde, at du dør, det sagde, at du kunne bare komme til skade. Jo. Men det er jo mest det første. Du er halvvejs. Okay, jeg er også halvvejs. Så kan jeg tænke over det de næste 4 timer. Du har det da ikke lige så slemt som mig, jeg er over halvvejs.